Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg har startet firmaet Vinorage sammen med min bror René. Og i Vinorage der laver vi vinkældere i rustfri stål. Vi laver dem med opbevaringsplads fra 50 flasker og op til 1000 flasker i nogle standardstørrelser. Derudover så laver vi også på specialmål efter jeres ønsker. For os handler vinkælderne ikke bare om et sted til at opbevare noget vin. Det handler om et godt design, som passer ind til jeres hjem, men samtidig med opbevare vin optimalt ved de rigtige temperaturer. Vi har et bredt udvalg af vinkældere. Vi har med elevation, og så har vi den klassiske model med trappe. Derudover leverer vi også glaslåger, hvis man har en kælder i forvejen. Ideen til Vinorage startede faktisk hjemme hos min kone Charlotte og jeg, da vi købte et hus, hvor vi skulle renovere hele huset. Og jeg kunne godt tænke mig at få installeret et vinkøleskab. Det mente min kone Charlotte ikke, der var plads til, så jeg blev nødt til at tænke i andre baner, og kom så til sidst på den her idé med at lave noget ned i gulvet. Jeg fortalte om ideen til min bror René, der ligesom jeg er uddannet kleinsmed med speciale i rustfri stål. Efter nogle snakke kom vi hurtigt frem til, at den ideelle løsning det var at lave vinkælderen i rustfri stål, hvor den er fuldsvejst, som gør, at den er 100% vandtæt. Og ved at jorden ligger op mod stålet, gør det, at vi får den ideelle temperatur til opbevaring af vin. Vi gik i gang med at designe og tegne vinkælderen, hvorefter at vi begyndte at producere den i Renés værksted på gården i Tranum. Da vi havde lavet vinkælderen færdig, skar vi et hul i gulvet i vores nyrenoverede hus, og få dage efter, så var vinkælderen klar til brug. René og jeg har altid gået og snakket om, at vi godt kunne tænke os at starte en virksomhed sammen. Nu havde vi ideen og produktet, og det blev starten på Vinorage-eventyret.